Jeg skal ikke derind, ikke derind. Så er jeg ned med net snart nu. Nu sidder den ind i der. Ej, den er fri igen. Prøv at hvis den kommer gliden tilbage nu her. Hvis den skal lige have den op. Imen, imen. Op, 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 op. Ja da! Sådan, mand. Ej, en basse, mand. Sådan. Stort tillykke. Oj, hvor er det konge. Nej. Ej, nej, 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 nej. Tusind mange tak. Velbekomme. Prøv lige at se der, mand. Den er fandme flot. Et beast. Af en laks her, mand. Største til dato. Ja. Oj, hvor er det godt. Ja. Den har ikke været her længe, den der. Jeg skal lige have den aflivet hurtigt. Ja. Hvad siger jeg så, folks mand? Er jeg bare heldig, eller er jeg bare heldig? Ja, den er en 95 eller sådan noget. Ej nej, den går ud. Så, nu vender den. Ja ja, bare stille dig rundt. Fordi jeg kan ikke tage den, når den vælter rundt. Ja. Jeg vil helst have hovedet ned, ja. Ja. Kom. Så, Bobo. Ja, så. Der var den. Så var den. Stærkt! Vil du have en ordentlig kølle, eller hvad? Ja. Ah, okay, den sidder godt. What? Godt, Bobo. Hold kæft, hvor er det vigtigt, mand. Hvad? Det er voldsomt. Den er også, den er jo over en meter. Den er ikke så tyk som en. Den er mere i gang i den her kulde. Lige sådan her. Ja. Sådan her. Ja. Men du kan også se, den går. Den bare sådan her. Ja, og du kan også se, den går meget mere dybt. Nøj, Morten. Det var da sindssygt. Fuck, det var godt, men. Det er så vigtigt. Ah, den er stor. Han er ikke... Ej, vi er ikke over 10, det tror jeg fandme ikke. Nej, det er tæt over dig. Ja, ej, den er over en meter, han, ikke? Thank you.
Bare lige en enkelt.